Det vil nu blive vist via IT-værktøjet Excel, hvordan man finder frem til den optimale produktionssammensætning og kapacitetsudnyttelse for en given virksomhed og dens givne produkter. Vi har altså de to produkter her, Elegant og Komfort. Først starter vi med at skrive deres dækningsbidrag ind per stykke. Og det gives altså som opgaven, og det er 80 og 60 kroner per stykke. For henholdsvis Elegant og Komfort. Yderligere er der nogle begrænsninger ved kapaciteten på produktionen. Vi har produktionsanlæggene, som begge produkter er på, laseranlægget og lakeringsanlægget. Og så yderligere har vi materialet, vi producerer af, stålen. Så kigger vi på begrænsningen for laseranlægget, så er det 10 minutter for Elegant og 15 minutter for Komfort. Og lakeringsanlægget er så 12 minutter og 9 minutter. Og stålet bruger så 1 kg stål til at producere Elegant, men så kan man bruge et halvt Komfort. Så begynder vi altså at opstille nogle uligheder herover. Her tager vi så fat i funktionen sum produkt, så vi skriver sum produkt parentes den optimale produktionssammensætning hernede og ved laseranlægget. Nu skriver vi lige for at den viser det retvisende, så den er retvisende. Så skriver vi 1 og 1. Det vil ændres, når vi begynder at beregne på det. Og det samme gør vi her. Nu gør jeg det på en anden måde for at vise dig flere måder at gøre det, hvor man kan trykke på indsæt funktionen. Søge på sum produkt. Og så kommer den frem her. Så ser vi OK. Og så har vi her, den her boks af hjælper, så ser vi matrix 1. Det er altså optimale funktionsomsætning. Mens matrix 2, så er det lakeringsanlæg. OK. Så gør jeg det på den gamle måde. Jeg skriver sum produkt. Parentes her. Semikolon. Stålen. Og så det skal altså være mindre eller lige med den maksimale kapacitet for virksomheden. Og hvad er den maksimale kapacitet for virksomheden? Hvis vi kigger ned på opgaven her, kan vi se det for laseranlægget er 2000 timer, hvilket er 120.000 minutter. Så vi tager 120.000 minutter ind. For lakeringsanlægget er det 90.000 minutter. Og for stålen er det 5.000 kg om året. Og så kigger vi så på den maksimale afsætning. For Elegant så skrives det, at det er 6.000 stykker. Og så skrives der 1 ved Elegant og 0 ved Komfort. For altså at markere, at det er Elegant, og producerer sig ikke Komforten. Og så skrives der 9.000 stykker, som er en maksimal afsætning for Komfort. 1 ved Komfort og 0 ved Elegant. Og vi laver selvfølgelig samme som produkt, som vi gjorde tidligere. Den har vi nu opstillet uligheder for de begrænsninger der. Vi kan også have udregnet vores dækningsbidrag for den nuværende funktionssammensætning. Der bruger vi altså igen sum produkt af denne sammensætning og så dækningsbidrag for at finde det samme dækningsbidrag. Det er 140 lige i med at producere en af hver.
Her er det så, man skal bruge det, der hedder en problemløser. Vi finder et tryk på data her, så skal den ligge her. Har man ikke den, så kan man tilføje den. Jeg lægger et link til, hvordan man lige får forklare, hvordan man tilføjer den inde i Excel. Og det kan kun fås til Windows umiddelbart. Men vi klikker på den her problemløser. Solver. Og det beder om at angive en målsætning. Og målsætningen er dækningsbidraget. Så det er det, vi gerne vil optimere. Jeg vil gerne opnå det højst mulige dækningsbidrag. Og samtidig bruge meget arbejdskapacitet. Så det er også maksimalt. Vi prøver at finde frem til det, når vi optimerer og finde det højst mulige procent, når vi kan få ud af det. Så har vi altså en variabel celle, og det er vores produktionssammensætning, vi gør med at ændre på. Så har vi nogle underlagte begrænsninger. Så tager vi begrænsningerne her først. Vi har altså den venstre side, vi sætter ind. Så skal der stå mindre eller lige med, det gør der lige nu. Og så begrænsningen herover, så vi sætter ind. Så siger vi OK. Og så tilføjer vi også begrænsningerne for maksimale afsætning. Så tjekker det det rigtige tegn, og det er det. Så siger vi OK. Så skal vi trykke på gør variabler uden begrænsning ikke negativ. Og så skal man sige løs. Og dermed udregner den, at det optimale dækningsbidrag er 540.000, hvor den optimale produktionssammensætning så er 7.000 Ford og 1.500 Elegant. Og så kan vi se, at mulighederne har tilpasset sig. Så vi se, at vi bruger fuld kapacitet af laseranlægget, næsten fuld kapacitet af lakeringsanlægget. Det kan man snakke om, der måske skal være en optimering ved en anden aktivitet, som vi kan læse frem til på hjemmesiden. Og vi kører også, vi bruger alt det stål, så der er muligt, altså fuld kapacitet. Og dermed har vi altså løst lineær programmering via Excel ved det eksempel med Elegant og Komfort.